skal. Hvad så? Det handler om Line, som er nybagt mor, bor i Hongkong med denne bling bling guy. Manden er hende utro, hun tager tilbage til Fyn. Det gider hun ikke mere, hun gider ikke finde sig i det. Så hun tager sin unge under armen og flyver tilbage til barndomsbyen Korinth på Fyn. Er du den snappede kælling fra Gina? Så. Og først og fremmest blive gode venner med sin kusine, som jeg spiller, Maja. Og ender i en mødergruppe, hvor at livet fuldstændig tager røven på hende. Gud, hej. Vi talte ikke om dig. Du var bare... Ja, okay, vi talte totalt meget om dig. Ja. Og skal finde sig selv igen. Og det skal hun så blandt nogle meget forskellige artede mennesker, som hun får et fællesskab med i den her mødergruppe. Og du synes ikke, det er en overdrivelse at tage Angela Merkel med? Filmen den handler om kærlighed, fortvivlelse. Om venskaber og fællesskaber. Folk, der mødes og hjælper hinanden. Kærlighed og at finde sin plads i livet, eller en ny plads i livet, hvis noget går galt, som det gør i den her film.